Hej folkens, og velkommen her til en lille update. Det der kører i baggrunden, som de fleste nok er klar over, det er Assassin's Creed Multiplayer Deathmatch, som jeg stadig hygger mig lidt med. Men det her handler ikke så meget om selve spillet. Det handler mere om, hvor skal vi hen, du? Som den gode Hugo sagde i de gode gamle dage. Fordi jeg har en hel masse ting, jeg gerne vil. Men jeg ved ikke helt, om der er noget af det, folk egentlig vil se, eller der er noget, folk helst vil se. Så derfor har jeg et par forslag, og så tænkte jeg, at vi kunne have en lille afstemning nede i kommentarerne om, hvad du synes, jeg skulle lave som det næste på kanalen. Og om der er noget, eller jeg bare skal lukke helt ned. Men nu går vi jo ind i påsken nu her, så der tænkte jeg, der havde jeg måske lidt tid til over, så jeg kunne godt lave lidt til folket, hvis der var nogen, der havde lyst til at se med. Det første, jeg har på min liste, som jeg godt kunne tænke mig at lave, det er selvfølgelig Heart of the Swarm. En dansk playthrough på Voodoo, tænkte jeg på. Jeg tror ikke, der er nogen, der har lavet det endnu. Jeg har faktisk ikke lige undersøgt det. Der er selvfølgelig et hav af engelske playthroughs derude og walkthroughs, så jeg ved ikke, om det er noget, man har lyst til at se, og se mig fejle. Jeg har indtil nu kun gennemført det på Heart, så det bliver i hvert fald en udfordring at prøve det på Voodoo. Det andet projekt, det er noget, jeg har snakket med Ollidan om. Det er faktisk Ork Must Die 2. Jeg tænkte på, mig og Ollidan, vi skulle lave en lille gennemspilning af. Det tror jeg kunne blive meget sjovt for os begge to. Jeg ved, Ollidan faktisk har gennemført det med en kammerat, men jeg har overhovedet ikke spillet det endnu. Så det får vi se, hvordan det ender. Hvis det der er det, jeg skal gå i gang med. Ellers så har vi selvfølgelig det her. Assassin's Creed Multiplayer Deathmatch. Som indtil for nylig var det stort set umuligt at finde nogle spil, men nu er det faktisk blevet muligt igen. Jeg ved ikke hvorfor, det kan godt være fordi Assassin's Creed 3 er udkommet. Jeg har personligt ikke købt Assassin's Creed 3 endnu, fordi jeg spiller kun Assassin's Creed på grund af multiplayeren, og jeg giver ikke 400 kroner kun for en multiplayer. Jeg har aldrig spillet singleplayeren, og det interesserer mig overhovedet ikke. Så når det bliver sat på udsalg en gang, Assassin's Creed 3, så tror jeg også, jeg samler den op og spiller multiplayer i det. Nummer 4 på den her liste, det er Hitman Blood Money. Nu har jeg jo for et stykke tid siden lavet Contracts, og jeg mangler stadigvæk Blood Money, og jeg har egentlig lovet at gøre det på et tidspunkt. Men jeg ved ikke, om det er noget, der er nogen, der gider se, eller jeg bare skal lade det ligge. Eller jeg skal lave en lidt sjov og lidt anderledes gennemgang af Blood Money's missioner. Og lidt seriøs også, en gang imellem. Og det femte på listen, det er XCOM Enemy Unknown, om jeg skal prøve at lave en gennemspilning af det. Det er motherfucking svært, og det kræver eddermame også meget held. Det er et turbaseret strategispil-agtigt noget, og så det baserer sig på procenter og matematik og sådan noget. Så det er noget med at skyde rumvæsner. Hvis nogen ikke ved, hvad det er, men ellers slå det op på Google eller Steam eller noget, hvis du ingen idé om har, hvad det er. Og det var XCOM Enemy Unknown. Det næste, vi kommer til, det er The Walking Dead. Telltale, det der Telltale-spil, godt TNT, kom til ord. Som eftersigende skulle være meget godt, en meget god historie. Og nu har jeg endelig fået set serien The Walking Dead, som jeg faktisk synes er ret fed, når man først lige kommer i gang med den. Så jeg tænkte, at jeg også ville spille igennem spillet på et tidspunkt. Og det kunne jeg lige så godt gøre sammen med jer derude, og se om vi kan nakke nogle zombier, og se om vi rent faktisk kan overleve i en zombiebefængt verden. Men det ved jeg ikke, om der er nogen, der har lyst til at se, om vi kan overleve det zombie og couple det sammen. Og så kommer vi til Dota 2. Som jeg også hygger mig lidt med, men jeg er virkelig, og jeg mener virkelig dårlig til Dota. Jeg kan godt lide bare at spille det bare for sjov. Men jeg er en fucking noob, og det får jeg også at vide hele tiden. Men det er meget hyggeligt at lege Dota. Og rundt og bare lave dumme ting. Men også prøve at lære lidt og være lidt god en gang imellem. Men jeg er virkelig dårlig til Dota 2. Men det kunne godt være, at der var nogen derude, der havde lyst til at se lidt Dota 2. Jeg ved faktisk ikke, jeg tror nok Brian from Denmark spiller lidt Dota, eller det er kun League of Legends, det er godt, hvad det er, det han kun hygger sig med. Og jo, det sidste jeg har på min liste her, det er faktisk noget der hedder Dark Souls, som er udkommet til PC for nylig. Det har været på PlayStation i mange år, men
nu, det er først lige kommet på PC her for nylig, og det er et RPG-spil, og det er efter sigende rigtig, rigtig svært, og jeg kan godt lide sådan nogle svære spil med udfordring i. Bare ikke platformspil, det synes jeg er sådan lidt, det er bare mechanics, men sådan noget, hvor man faktisk kan tænke sig om og regne ting ud, men ikke puzzlespil. Sådan rigtigt, det synes jeg heller ikke, sådan, hvor det bare er rent puslespil. Hvad sådan lidt af det hele i, og det har jeg lidt på fornemmelsen, Dark Souls er. Så det bliver nok en meget lang serie, så hvis det er Dark Souls, jeg har hørt spillet, ej, eller også er det noget med, at vi skal klare spillet meget hurtigt, eller det kan tage meget lang tid, det kommer vist an på, om man egentlig forstår, hvad der foregår, eller man ikke gør. Men det ved jeg ikke, om det var noget, man måske kunne have lyst til at se mig være meget frustreret i, fordi jeg overhovedet ikke ved, hvad der foregår. Udover det, så når jeg med hensyn til sådan generelt StarCraft i Danmark, som jeg, der er jo mange subscribers på den her kanal, som ser, så er det efterhånden den rimelig meget uddelegeret til DanyStarCraft.com folkene, og de styrer det med hård hånd, Randers drengene og kommentatorerne. Jeg er kun med indover, hvis de har brug for en jurist, eller hvis der er en af kutterne, som ligesom melder afbud, fordi de skal et eller andet. Så kan jeg da godt lige springe til, og det der, det var bare ikke i orden, at han lige fik mig som target, da jeg stod lige ved siden af ham. Det synes jeg overhovedet ikke var i orden. Nå, fortsæt. At ja, som sagt, når de har en turnering, hvis enten Paradox eller Olidan ikke lige kan, så kan jeg da godt springe til, hvis jeg lige kan. Ellers så er jeg ikke så meget med mere, men selvfølgelig så ser jeg det meget, og jeg vil altid elske StarCraft. Og, men jeg spiller ikke så meget multiplayer mere. Jeg kommer nok ind i det på et tidspunkt, specielt efter det nye Battle.net. Det sidste, jeg godt lige vil snakke om, det er under stort ståhej, faktisk har det været aviserne og sådan noget, har vi jo fået en dansk YouTube, som man nu kan gå ind på youtube.dk. Og det var sådan rimelig excited over. Jeg synes, det lød da fedt, og så blev de danske sådan video laver og promoverer noget bedre, sådan noget som Brian from Denmark og alle det der hav af Minecraft folk vi har. Men det jeg sådan har fundet ud af bagefter, det egentlig bare betyder, det er at ja, hvad hedder sådan noget, at nu skal vi bare se reklamer hele tiden, fordi nu har de danske firmaer kan købe reklamer til YouTube videoer. Så tak for lort. Men det kunne selvfølgelig også være, at der var nogen derude, som var lidt mere professionelle end også lusede amatører, som lavede nogle fede og seje videoer. Det kunne jo også være fedt. Og jeg beklager, at den her video hakker en del. Det ved jeg faktisk ikke hvorfor. Men det var vist det, jeg havde sådan her i dag lige før påsken. Og men det håber jeg, I vil være med til min lille brugerafstemning her. Fordi jeg kunne godt tænke mig at lave det hele, men desværre er jeg kun én mand og har ikke så meget tid. Så hvis du har lyst til at have indflydelse på, hvad det er TNT, han skal prøve i påsken og se, om jeg kan klare, så skriv det i kommentarerne. Og ellers så håber jeg, vi ses til næste video. Jeg vil lade den her match køre færdig, så I kan se, hvordan det går, og jeg vil måske også faktisk kommentere lidt. Fordi lige nu ligger jeg nummer 2, og det er jeg faktisk overhovedet ikke tilfreds med. Og lad os nu se, om jeg kan finde den skide doktor, som lige nakkede mig. Dam-di-dam, hvad så, doktor? Hvor gemmer du dig, doktormand? Doktormand, da? Nej, hvor er du? Åh, oh, det er dig. Det er dig. Nej, det er ikke dig. Hvor fanden er du? Der var min på 7 i hvert fald. Han er der. Hvor fanden kom han fra? Ja, okay. Tag et spark i bollerne, og så lige nak doktoren. Så, nak doktor. Lad være med at løbe! Kom til mig. Ja, dø. Tak. Hej. Der var du da meget rarlig. Åh, det var derfor. Jeg synes nok, det var en lidt for nem stunt det der. 1500! 1500! Okay. Det er så i orden. Det var også en rimelig god poison. Heldigvis så fik jeg lige min streak, så jeg fik lige 250 oven i de der 200 point. Og nu står han igen deroppe, min nemesis for det her spil. Og selvfølgelig så nakker jeg den forkerte igen. Ark! Og han har åbenbart overhovedet ikke opdaget, at jeg lige nakkede en ved siden af. Eller står han bare og sover den gode champion. Og fejlkamera, og jeg er død. Okay, og jeg er 500 point bagefter. Fuck jejse. Ser ikke så godt ud. Jeg har kun 30 sekunder tilbage, og jeg skal nakke en eller anden tysker. A.K.A. som spiller som Dogman. Han har 3 pursuers. Og jeg skal have 500 point inden for de næste 16 sekunder.
Den tror jeg bliver svær. Faktisk over ordentligt meget svær. Ja, der var så lige en. Dong, 200 point. Åh, nej, nej, nej. Der var en, der lige nakkede doktoren. Hulk snøft. Ja, okay. Yes. Mister. Hvad hedder han, ham der vandt? Hvor er han? Er der ingen scorescreen? Der var den. Mister Masurati. Du vandt. Tillykke. Det her spil, hvis man har set nogen, så kunne man godt, så tror jeg, at man kunne se, at jeg også var udsat for en del bullshit i det her spil. Men det kan ikke altså vente jeg alt andet. Muhaha.